Så er vi ved at være der. Velkommen alle sammen. Velkommen til borgmester Hans Lundbjerg. Vi er her i dag for at overrække en pris. En pris, som har været overrækt siden 1986. Så i år så bliver det altså 29. gang, at Brolykker og Larum overrækker denne prestigefyldte pris. Hvordan går man så fortjent til sådan en pris? Det gør man sådan set kort og kontant ved at udføre brolægning af høj, håndværksmæssig og fineste kvalitet, samt ved at have en bygherre, en projekterende arkitekt-ingeniør, der udviser særlig idérigdom og nytænkning i forbindelse med det traditionsrige brolæggerfag. Og ikke at forglemme samarbejder om at opnå dette resultat. Det vil sige at være lydhør over for, hvad brolæggeren og deres mester foreslår af løsninger, og realisere dem. Men det vil jeg komme tilbage til. Først vil jeg lige fortælle, at selve prisens vinder udvælges af en dommerkomité, som består af brolæggermestre, pensionerede brolægningsentreprenører samt skuemestre ved brolæggeruddannelsen i Danmark. Komiteen farer hver år rundt i juni og august måned i landet for at se på brolægning. I år har komiteen valgt, at brolæggerprisen skal tilgå Kerteminde Kommune for Ressancehavnen. Selve prisen, den består af en lille messingplade, som I får at se om et øjeblik, som skal monteres et sted, hvor den kan ses. Samt en medfølgende gavecheck på 25.000 kroner, der ifølge traditionens tro skal bruges til at give endnu mere inspiration til udsmykning af gader og torve. For eksempel kan man sende en medarbejder en lille tur rundt i landet eller et sted i EU for at se på belægning og derved komme hjem med endnu mere inspiration og gode idéer til belægning. Så selve visionen og prisen. Kerteminde's historiske hjerte skal igen skabe liv for turister og byens borgere. Drømmen har været at gøre denne plads og dette byrum til glæde for alle og tegne byens fremtid. Dette er nu lykkes. Alt dette har ikke været muligt, ved Kerteminde Kommune stod alene med investeringerne. Så her har Realdania været med alle deres dejlige penge. Uden dem var projektet nok aldrig blevet til noget. Så stort tak til dem. Så er der Kerteminde Kommunes medarbejder, Kent Steffensen, som med omhu og stor respekt for brolæggersvennene har hjulpet til med at fremskylde projektet og holde moralen højt. Også stor tak til ham. Så er der hovedentreprenøren på projektet, M.J. Eriksen, som med deres dygtige folk, Carsten Brunsfeldt og John Østergaard, de skal også have stor tak for, at de har samarbejdet om det her. Så er der arkitekt Schøneherren, som er specialister, når det drejer sig om byrum med brolægning og brolæggerpriser. Ulrik Kunas, stor tak til jer. Og så er der det, der kræver endnu mere dygtighed. Man skal kunne sit håndværk og formå at omstille sig til bygherren og arkitektens ønsker til et stykke arbejde, uden at gå på kompromis med kvalitet og funktionalitet. Og det har Nordfyns Brolægning formået med succes. Nordfyns Brolægning med Benny og Ulla og deres dygtige brolæggersvende og lærlinge, skal vi huske, har holdt deres håndværksmæssige stolthed høj gennem hele projektet, til trods for travlhed og værlig. Stor tak til jer. Og tak til borgmesteren Hans Lundbjerg, der vil ære og bære denne pris, som han vil få overrakt her nu. Og jeg vil bede ham at træde lidt frem her. Det er han. Og først vil jeg lige overrække selve diplomet, det skriftlige. Det skal altid være i orden. Tak. Værsgo. Og så er der messingpladen, som skal monteres et eller andet sted, hvor den kan ses til ære for alle. Det får du også lige. Og så er der et lille tilskud her
gavechecken på 25.000 kroner. Den får du også. Tak. Og så vil jeg have lov at sige stort tillykke. Tillykke. Og lige inden Hans kommer på, så vil jeg sige tak til alle. Stort tak for, at I var med til at virkelig gøre Kattemindes drøm om at gøre denne plads og dette byrum til glæde for alle. Tak. Jeg kan også godt ligge heroppe. Man kan jo ikke være andet end stolt, når man kan få sådan en fin brolæggerpris. Omvendt så har jeg egentlig også tænkt lidt over på vej herhen. Det er jo ikke mig, der skal have den. Det er jo ikke mig som borgmester, der modtager den. Jeg er så heldig, at jeg i denne her omgang har kæden på, og det er så mig, der kan få lov til at sige mange tak. Men dem, som jo rent faktisk har udført arbejdet, det er jo dem, der skal have takken for, at Kerteminde Kommune kan få brolæggerlagets pris her i 2014, for det rigtig fine stykke arbejde, der er lavet her på vores renæssancehavn. Det er jo et kæmpe skulderklap til det her, jeg tror godt, jeg kan sige, store projekt. Det har taget rigtig mange timer og rigtig mange tanker. Det er jo svært at danne sig overblikket over, hvor mange man skal huske at takke. Men det er jo rigtig mange, både fra den spæde idé, så skulle der skaffes noget finansiering, så skulle det udformes, så skulle der findes en vinder, hvordan skal det se ud. Så kom vi til planlægningen, vi kom til det praktiske arbejde, og her i forbindelse med vores 600 års jubilæum, jamen så kunne renæssancehavnen stå klar. Og den har stået klar til den bedste sommer i nyere tid. Det har været en kæmpe succes. Der har været rigtig, rigtig mange, som har nydt godt af det nye byrum, vi har fået. Førhen var der jo ikke adgang ned til Sundhavnen, ned til vandet, men det er der nu, og det er der rigtig mange, som benytter sig af. Om man så fisker, eller man springer i vandet, eller man spiser is, eller man bare sidder og nyder det, jamen så bliver det brugt af rigtig mange, og der er rigtig mange unge som gamle, som nyder det. Og det var det, der var ideen. Og det er sådan set jo egentlig det, der er det bedste ved det hele, nemlig at den idé, der var fra starten, den kan føres ud i livet, den kan effektueres, og efterfølgende kan man se, at ideen var jo rigtig, og det kan lade sig gøre. Så det kan vi kun være stolte af. Alle dem, der har bidraget på den ene, eller den anden, eller den tredje måde. Selvom man normalt ikke skal fremhæve en enkelt person, så vil jeg nu gøre det alligevel. Fordi vi har en enkelt medarbejder, som jeg synes i Kerteminde Kommune, vi skal rose særlig meget. Og det er Kent Steffensen. Han har arbejdet tidligt som sent på det her. Han har både været med i den indledende fase, han har også været med til at skaffe pengene, han har også været med til stort set at udføre det, og han er også på bagkant, også en af dem, der skal tage imod, hvis tingene ikke er helt, som det skal være. Så Kent, hvor du end står henne omme bagved, det plejer du jo at gøre, men i dag er det også dig, der skal fremhæves for din kæmpe indsats. Du kan roligt rette ryggen og være stolt af arbejdet. Til sidst vil jeg sige rigtig mange tak for prisen endnu en gang. Vi skal nok finde det helt rigtige sted til den lille bronzeplakette, og jeg er også sikker på, at vi nok skal finde rigtig, rigtig god anvendelse for de 25.000, der følger med. Tillykke til Kerteminde, tillykke til os alle sammen med det rigtig, rigtig fine byrum og det rigtig, rigtig fine stykke arbejde, der er lavet. Tak. Ja, så skal vi lige have Erling Porsmose herop. Han vil gerne lige fortælle lidt om en bog. Værsgo. Tak. Vi skal lige have Hans herhen også. Ja, tak for ordet. Det her er jo en helt særlig dag, og jeg vil sige, at vi står også på et helt særligt sted. Det er et magisk sted. Et sted, som simpelthen har defineret ikke alene en hel by og dens historie, men også et sted, der har defineret en egens historie. Det var jo sådan, at Kerteminde blev købstad, men kunne kun blive købstad, hvis man også havde en bro, så man kunne forbinde oplandet syd for med det, der var nord for. Så broen var helt nødvendig.
men den var fantastisk svær at vedligeholde på grund af strømmen, og fordi den oprindelige var 130 meter lang. Så derfor var det her en sag, som involverede hele egnen. Og det betød faktisk, at takken for, at vi byggede Langebro, det var, at alle bønder på Hindsholm og syd herfor, helt ned til Avnslev og helt ud til Bullerup, de skulle hver år komme og levere til borgmesteren en skæbe korn per gård. Og det får Hans også i dag. Så det er sådan en måde at genopleve den gode gamle tradition for beskatning på. Du ved jo godt, Hans, at du har korn i forvejen, men ikke desto mindre, så er det her byens korn. Og det skal altså bruges til at holde stedet ved lige. Nu var det jo så sådan, at havnen i sig selv med broen her, at det man også fik råd til, og det man synes var helt enestående dengang, det var, at man ved siden af broen og vinkelrette ud fik en skibsbro, et bolværk. Og det fik man. Det var ikke nogen selvfølge. De fleste byer havde ikke noget bolværk. Der måtte man lægge til ude på reden, og så måtte man bruge pramme ud og ind. Men her fik man et bolværk. Og det skulle der også penge til at holde ved lige. Det er dyrt. Men der er det så heldigt, at jeg også der har en plan, og man kan læse om det i bogen her. Fordi der lavede man brugerbetaling. Det var meget ind også dengang. Så brugerbetaling, det var at for hver dyr, der skulle ud over kanten her, nær sagt, som skulle lastes som bord, der skulle man af med en penning. Og det samme galt, hvis det var en tynd korn, man skulle med. Så du får lige en vædder her, som du kan... Ja, penningen, det er sådan set det, at vi skal have frem i dagens anledning. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har en penning på sig. Så bliver vi nok nødt til at bruge en tier i stedet for. Men det var sådan set måden, at man gjorde det på. Og jeg synes, det er faktisk en smuk tanke, fordi det handler jo om, at dette her er hele egnens anlæg. Og hele egnen, hele kommunen og mere, er sådan set involveret i at skulle holde det her ved lige. Der kom penningen. Og landmanden. Ja. Men det er et magisk sted, og det er ufatteligt, at det ligger her så smukt, som det gør nu. Og det er rigtig, rigtig dejligt, at det lykkes at få det restaureret og, kan man sige, genetableret i en så sikker dialog med fortiden, som det er gjort. Så den her udmærkede bog, som Realdania faktisk også har taget initiativ til, de spurgte mig, da nu det her var færdigt, om det egentlig ikke var værd at skrive en lille ting om, for ligesom at markere, hvad det var for et helt særligt sted, og hvad det var for en historie, og også hvad det var blevet til. Og det er blevet til, der er det Torben Vejrup, som jo er anmelder af kunst og arkitektur, som har været inde over for at give en vurdering af det. Og så er det Janne Klærk, som har taget de meget, meget smukke fotografier, som bringer os helt op til nutiden. Men jeg synes, at det har været en gave at få lov til at skrive om dette fantastiske sted. Og jeg har skrevet på bagsiden, dette er fortællingen om en havn og dens by. Det er ikke fortællingen om en by og dens havn. Nej, for det er havnen, der har skabt byen. Og det er ikke blot beretningen om havnens storhed, dens fald og dens genfødsel. Men det er også om kulturarvens betydning som aktiv ressource for gunstige livsvilkår i nutid og fremtid, hvis vi ellers forstår at tage vare på kulturarven og gøre den tilgængelig igen. Det er om at skabe et attraktivt byrum i en sikker dialog med fortiden og dermed genvinde stedets identitet. Jeg er stolt og glad på byen og egnens vegne over, at det har kunnet lade sig gøre, og jeg synes, det er en kæmpe gave. Jeg håber, at noget af den glæde går igen i bogen, men det kan I jo prøve at kigge på. Ja. Tak for ordet. Ja. Så vil jeg lige fortælle, at der er et lille arrangement inde på restauranten herinde, hvor I er velkommen. Tak. Og så vil jeg gerne lige bede om, at Nordfyns folk kommer herop, brolæggerne, inklusive mester, kommer herop foran og stiller sig. Vi tager lige nogle billeder. I skal ikke være generede. Kom så. Det er sådan.
Jeg bruger det. Tak, Benny. Det var også den nemmeste skraldspand. Det var der lige, at vi havde lagt det her.